som også vandt kvalifikationen med et hop på 136,5 meter. Og lad os se, kan vi få tjekken ud. Udover de 130 meter. Ja. Karakterer i 18. Ja. Det er nok lige lidt for meget i siden af 130 meter. Gregor Stiersauer sprang altså over 140 i kvalifikationen. Og der kommer han ud på her, Stiersauer. Lige omkring. Det tror jeg er en ny mand i front. Han har ned til Roman Kudelka lige nu. Sprang altså 142,5 meter i kvalifikationen af den, der har hoppet længst på den her bakke for nylig. Og det gør han igen. Netto resultatet. Kamel Stok lige inden for top 30. Omkring 127-28 stykker. Så har vi tjekken i front. Ja, lige omkring. Til trods for, at det giver ham før hop for at holde sig inde i kampen om sejren. Så skal vi ham ud omkring de 140 meter. Gregor Stiersauer. Hvordan kommer han her? Nej! Gregor Stiersauer. Ja, det gør han simpelthen også. 100. Lad os se her. Kamel Stok. Ja, det er vinderen. Kongen af Klingenthal. Vi ser her. Ja. Og i udfordring op til vinter over for Østhopper. Der står som en af de